Løs af folkens, det er Flødebollen her, og velkommen til en lille kort infovideo. Jeg har to nyheder og en gammel nyhed, kan man kalde det. Den første er, at jeg har fået lavet... En flødebolletrøje. Den har Frej hjulpet mig med at lave, så hoppede jeg også lige på hans kanal og se. Det har jeg spillet med en gang mellem Falken Frej. Og så står vi inde i et spil, som jeg og Frej har lavet. Find a Key, og det er stadig work in progress, men man kan faktisk godt spille det nu. Nu går man herhen, og nu har jeg jo spillet, så jeg har unlocket det hele. Men så går det ud på, at man kommer herind i rum 1. Det er den eneste, du har, når du kommer ind, hvis du ikke har spillet det før. Og så er det, at du skal finde nøglen til låsen. Og når du så har gjort det, så kommer du så ind i rum 2 og så videre og skal finde næste nøgle. Så det kan du jo tjekke ud, hvis du har lyst til det. Og jeg lægger selvfølgelig også et link til følgepost. Så jeg lægger et link til min trøje, som I kan købe. Bare roligt, jeg får nogle Robux ud af det også. Det lægger jeg et link til spillet. Og så lægger jeg altså også et link til min Discord. Hvis du ikke allerede er herinde, så er det muligt at join den, hvis du har lyst til det. Men det var sådan set for min Discord, og jeg sidder altså nogle gange herinde, når jeg ikke lige sidder på nogle andre server, eller udvikler nogle spil, eller spiller nogle spil, eller nogle gange, når jeg spiller nogle spil, så kan jeg godt finde på at sidde. Der sidder jeg altså nogle gange herinde. Men ellers vil jeg jo bare sige tak, fordi I så den her video. Smid mig gerne en like, hvis du kunne lide den. Smid mig gerne en kommentar. Del meget gerne med venner, bekendte og familie, så jeg kan få nogle flere subscribers. Jeg synes, det går lidt i stå. Og ellers så ses vi bare i en rigtig video i morgen. Vi ses. Farvel, folkens.